Jeg hader pollenallergi. Pollensæsonen er lige nu over os, og den bliver bare længere og længere. Og samtidig så øges mængden af pollen i luften. Og jeg er selv rimelig hårdt ramt. Og med et varmere og vådere klima, ser det ikke ud til at blive bedre for mig og de 1 million danskere, der har pollenallergi. Og jeg fatter det ikke. Det her, det berører så mange mennesker. Allergi, det er en folkesygdom. Det er faktisk en global pandemi. Og alligevel er der ikke rigtig nogen løsning. Så hvad skal vi stille op med pollenallergi? De fleste af os forbinder nok pollenallergi med foråret. Men kigger man på den her graf, så kan man altså se, at der faktisk er forskellige slags pollen fra februar til september. Og selvom mange får røde øjne, løbende næse og kløe i halsen, så er pollen faktisk i sig selv slet ikke giftige. Man nyser. Sådan her ser de forskellige pollen ud. Og pollen er i virkeligheden bare små plantes sædceller, der flyver rundt i luften. Faktisk kommer ordet pollen fra latin, som betyder fin støv. Meget passende. Det er græs, blomsterne. Det smider deres pollen nu. Men hvis pollen ikke er giftige, hvorfor reagerer folk så på dem? Det er faktisk dit immunforsvar, der har misforstået, at pollen slet ikke er farlige. Når pollen kommer ind i dit system, så, hvis du altså er allergisk, begynder kroppen at producere histamin, der normalt er med til at helbrede dig ved at øge blodcirkulation og inflammation. Og ja, inflammation er faktisk med til at helbrede dig. Ligesom når du får feber, så er det kroppen, der bekæmper din sygdom. Problemet er bare, at her der bekæmper histaminen noget, som slet ikke er farligt. Og så er det, at øjnene begynder at gå amok, næsen begynder at løbe for ingen verdens nytte. Så næste spørgsmål er, hvorfor udvikler vi overhovedet allergi? Og nu kommer så græsset. Der er ikke nogen præcise tal på, hvor meget antallet af allergikere stiger, men det stiger. Antallet af allergikere er steget støt. Rekordagtige pollental. Det stiger. Vi ved ikke helt, hvorfor det er stigende. Det er lidt et mysterie. Og det er ret interessant, fordi vi ved, at allergi afhænger af vores gener og vores miljø. Men den voldsomme stigning i antallet af allergikere passer altså ikke med, hvor hurtigt vores gener udvikler sig. Så måske ligger svaret i vores miljø. Prøv at se den her graf. Den viser, hvor mange procent, der var følsomme over for pollen, ud fra hvilket miljø de bor i. Enten i byen, en landsby, en gård uden dyr eller en gård med dyr. Og der tegner sig jo lidt et mønster. Vi lever måske lidt for rent, lidt for steril, og bliver ikke udsat for de samme 7 pund skidt, som man gjorde før i tiden. Og det kan godt have en indflydelse. Det ligner altså, at samtidig med, at vi er begyndt at leve mere renligt og mere urbaniseret, så er vores allergi blevet værre. Og i forlængelse af det, er det ret interessant at kigge på 2 religiøse grupperinger i USA, nemlig Amish-folket og Hutteritterne. Hutteritter er en mindre religiøs menighed, som religionsmæssigt minder utrolig meget om Amish, er udvandret fra det samme sted i Alperegionen, men de har så valgt at tage 2 forskellige veje. Mens Amish stadig lever med traditionelt landbrug, ingen elektricitet og som udgangspunkt ingen moderne medicin, så har hutteritterne valgt at tage industrialiseret landbrug til sig, altså med maskiner og moderne teknologi, og hutteritterne har signifikant mere allergisk sygdom. Udover at flere og flere bliver allergiske over for pollen, så bliver pollensæsonen både længere og med mere pollen. Helt unikt for i år går sæsonen for birkepollen og sæsonen for græspollen ind over hinanden. Og det er vi faktisk selv skyld i. For den CO2, som vi udleder, som desuden bidrager til den globale opvarmning, virker også som en slags kunstgødning for planterne. De gror simpelthen bedre og udleder dermed mere pollen. Husk, at pollenfaren lurer i græsset. Og for at gøre ondt værre, så er de varmere temperaturer, som vi har set her i foråret, med til at forlænge sæsonerne for pollen. Og bor du i byen, så er der også lidt varmere og lidt mere CO2, og dermed endnu mere pollen. Super fedt. Altså, hvorfor er det, at vi ikke finder en løsning på det? Altså, der er ting, vi kan gøre. Det mest oplagte, det vil være at tænke allergi ind, når vi skal have natur i byerne. Der er mange kommuner, der lader græsset gro. Det vil være bedre at klippe græsset ned og så nogle vilde blomster i stedet for. De er allergivenlige. De er nemlig insektbestøvet. Forskellen her er nemlig, at græs er vindbestøvet. Det betyder altså, at græs danner helt vildt meget pollen, så de kan sprede sig over store afstande, uden at få hjælp fra insekter. Til allersidst, ser jeg ind i en fremtid, hvor at jeg nogensinde kommer til at få bugt med min allergi? Det kan godt blive forbedret, og der sker også noget i forhold til alder. Men jeg tror, det er, hvad vi kan gøre størst forskel, det er i virkeligheden dem, der ikke har udviklet nogen som helst symptomer endnu, at de skal være opmærksom på, at man skal faktisk omfavne eksponeringer, for at ens immunsystem lærer at kende masser af forskellige ufarlige eksponeringer.